træning frem mod Memphis 2013 og alle de andre konkurrencer, vi skal lave. I dag skal vi se, om vi finder et nyt medlem til holdet. Vi har inviteret Christian og Morten, som rigtig gerne vil være en del af det her team her. Og derfor så gør vi det sådan, at nogen går i køkkenet og laver mad, og nogen smager, og nogen interviewer. Vi fordeler os i løbet af dagen. Men vigtigst af alt er, at de skal have lov at opleve ved et hold. Det vil sige hjælpe dem, hvis I kan hjælpe dem. Og lokke dem lige nogle fælder, hvis I kan det. Det kunne være lidt sjovt, hvis vi kunne få dem til at plumpe i en gang imellem. Ellers så skal vi simpelthen have lavet nogle gode billeder til måske en toer af vores kogebog. Vi kan jo i aften, når vi går ind og hører Rasmus Sebak fejre med et par øl, at vi har lavet verdens bedste kogebog. Det er i sig selv ikke så dårligt. Anders han er ved at lave millionbøf. Derfor så er det en del af vores lille snak her. Andet end ryggen til. Og ellers er det bare at have en god dag, synes jeg. Og så simpelthen få lavet noget mad. Og velkommen tilbage. Tak. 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 Det er det, fordi jeg har lavet en derude. Lige siger, at vi laver det der. Og så sætter jeg det. Jeg er heroppe i dag for forhåbentlig at kvalificere mig til den ledige plads på det danske grilllandshold. Og det er ikke noget, jeg sådan egentlig har gjort de store overvejelser om, og jeg brænder utrolig meget for at lave mad. Og jeg kan godt lide at gribe tingene en lille smule skævt an. Lave nogle lidt skæve sammensætninger og prøve at presse det klassiske til noget nyt og spændende. Ja, men jeg har en stor interesse for at grille. Det har jeg haft i nogle år. Jeg har ikke haft tiden til det, på grund af et hårdt arbejdsliv i restaurationsbranchen. Men det har jeg nu, hvor jeg er blevet underviser, og dermed også har fri på de her tidspunkter her i weekend og aften. Og derfor så har jeg tid til at stå her i dag. Altså madlavning betyder alt for mig. Det er jo det, jeg har gjort igennem de sidste 10-12 år, og det, som jeg brænder for. Og det at grille, det er så blevet min hobby. Og det kunne jeg godt tænke mig at bygge lidt videre på. Det er de der to poler, man står der et eller andet sted, ikke? Om du vil have den der hardcore entusiast, der virkelig, eller du vil have den der, hvor du siger, at han kommer med en helt anden vinkel. Ja. Og så siger man, så det og måske en enorm faglighed, ikke også? Altså, det tror jeg, de begge to gør. Ja. Altså, det tror jeg. Jamen, det er jeg heller ikke i tvivl om, men altså, det er jo et spørgsmål om, hvor meget vi kan manipulere dem væk fra fagligheden, og om det er en god ting, ikke også? Hvor jeg tror, Morten nemmere at få med som en medløber med os, hvor at Christian måske kan holde på nogle flere fagligheder, måske få os rykket i den retning også, så vi kan få flere fagligheder ind. Ja. Og det er jo også, altså, som du også siger, det er også vigtigt for at vi kan rykke os videre, ikke også? At der kommer et nyt boost af sådan faglighed inde på holdet. Vi tager ham med og snakker lidt med dem. Ja. En for en. Så interviewer vi. Det så jeg egentlig gør, det er reelt set at finde ud af, hvilken persontype profil er han reelt set. Lave sådan en disk-profil-agtigt. Ja, mere eller mindre. Og så kigger vi selvfølgelig også på, hvor det er, hans person reelt set skal ligge fra. Og hvor det er, han kan tilføre ting til jer som hold. I forhold til, at lige så vigtigt er, at han kan træde ind på holdet, lige så vigtigt er det faktisk også modsat, at I åbner op for ham, for at han kommer ind på holdet. Ikke? Også, ikke? Fordi I er et team, som fungerer. Ikke? Og nu lytter jeg egentlig rigtig bare, nu går jeg så ud og kigger, og så vurderer vi sådan set egentlig ud fra, hvad der egentlig sker. Fordi der er igen, det vi kritiserer på nuværende tidspunkt, kan være naturlige parametre i forhold til, hvordan vedkommende agerer og er, for rigtig at være tryg, hvor vedkommende først har aftrygheden, så blomstrer der noget helt andet op. Og det er også det, jeg hørte nogle af jer sige, at når man står en til en, så er det noget helt andet, man snakker om. Se, det der ser mega flot ud. Og så har jeg sådan 3 ved siden af hinanden. Vi kan prøve. Det synes jeg. Prøv lige at høre. Stig, står der ikke på et lille stykke kylling og en lille smule kanke på og noget grønt på, sådan lidt tamasagtigt. Lav den, og så lav bare en lille skål. Jamen, jeg har den der skål derude. Ja, tak. Om jeg har lavet den anden derude, har jeg lavet. Ja, det er hobby med gigapassion og lidenskab og det er ligesom at gå på sport, altså gå til sport på høj plan, ikke også?
Altså, der er jo noget drive i det, ikke også? Altså, der er jo en grund til, at man gør det, og man vil hele tiden gerne forbedre sig. Og jeg plejer at sige, når du først har været oppe på podiet, jamen, så vil du bare tilbage igen. Det er simpelthen den fedeste følelse, der er. Det er lidt en sluttet gruppe, en lukket gruppe. Det som jeg oplevede, det var, at man skal ligesom gøre sig fortjent til at være med. Altså, man skal bevise sit værd. Og når så ellers man er det, så synes jeg faktisk også, at uanset hvad man laver, om man rydder op, eller om man griller det ene eller det andet, så bliver ens mening, synes jeg også, men også værd, det bliver vægtet lige. Det kan jeg godt lide. Det tiltaler slet ikke mig. Det er slet ikke mig. Mør mig. Ej, nu skal I skrive først. Ja. Jamen, jeg skal ikke. Hvis man ligesom spiser håndsæbe. Hvad? Ja, håndsæbe. Ja. Hvis man ikke den første bid, jeg havde. Meget. Det første bid, jeg fik, der var lige en ordentlig skålfuld af det her på. Det svisker jo komme bagefter. Ja, den er... Det for mig det gør ikke noget godt for kødet. Altså, Nej. Det er en mærkelig smag. Hvad har du? Til oksemørbrød. Ja. Glaseret op med en crunch ovenpå, der er lidt tørsalat bacon og nogle knusede kartoffelskrat og lidt krølfedt. Lidt timian. Så er der lidt banascreme og lidt lange sprøde kartofler til. Der er nogle røde små persiennekartofler. Og så er der ellers lidt knas og lidt forgræskum. Ja, Super lækkert. lidt syltet rødløg. Ja. Hvad kan du gøre? Det smager rigtig godt, det her. Hvad siger du? Jeg synes, det er godt. Er det for avanceret til alt, eller? Nej. Men altså, jeg synes, når man får det sammen med det her topping og det her, så... Der er mange sjove smagsmærker i. Men i sig selv, hvis man lige skraver det væk, så synes jeg, at det falder lidt ind. Hvad? Ja, det mangler salt. Ja, det gør. Rasmus, ja, smag. Men det synes jeg egentlig er nemt at holde adskilt. Det hele kommer på vej til at dreje sig om en snak der. Altså, man kan jo se, at de kan væk. Jamen, det er jo teknisk er de ikke dygtige nok. Altså. Det her, det handler rent og skær om, hvad har det bidraget til holdet? Altså, hvad er det, vi skal kunne forvente for et? Men der er det Altså, jeg vigtigt, synes også lige så faktisk- vigtigt, at man finder ud af, hvad det holdet for. Præcis. Det må være, det tænker jeg, det er min faglighed og de her smagssammensætninger her, som jeg kender til, og måske noget anretningsmæssigt. Men også, at jeg altid er glad og positiv og god til at tale med alle mennesker og har det godt med folk. For netop også, du er jo meget sådan stille og rolig, altså afbalanceret og så videre. Det har svært ved at fornemme drengene, om det egentlig var, nå ja, for fanden, skal jeg tage i bowlinghallen, eller skal jeg op og se, om jeg kommer på Grilllandsholdet? Nej, men jeg synes, at det kunne være skidespændende. Ja. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Nej. Men jeg vil sige, da jeg skrev ansøgningen, var det ikke med en forventning om, at ligesom at få muligheden. Okay. For jeg troede ikke, at jeg overhovedet var kvalificeret. Jeg synes, det var spændende. Men klart, jeg synes, det kunne være pissespændende. Mm. Og jeg vil det rigtig gerne. Ja. Helt sikkert. Jeg tror ikke, han som han person bliver for meget, men han kan godt kompensere med tingene, der bliver gjort, til det bliver for meget. Ja. Jeg studsede over en ting med Morten, og det var, hvor der tænkte jeg alligevel til at tage af der, hvor jeg sagde til ham, at de der drenge kan grille bedre, end du kan. Man kunne se, altså han blev sådan helt, den kritik kunne man se, den gik lige ind på ham. Altså. Så det tager jo af på et tidspunkt. Så det er jo bedre, at der er mere af det. Men han har jo også ro på, altså han har ro i den forstand, at han er fokuseret, ikke også? Han er jo ikke, blev ikke fuldstændig trukket i alle mulige retninger, fordi at så står vi lige og laver noget, eller laver noget fis, og så stiller han sig derover og glemmer, at han har noget på grillen eller noget. Altså, han er fokuseret og har den ro til at kunne lave tingene. Det har de prøvet, altså begge to, ikke også? Altså, jeg synes, hans mad var rigtig lækker. Jeg synes, jeg har leveret det, som jeg drømte om hjemmefra, og håber selvfølgelig, at det er nok. Jamen i bund og grund så er det egentlig gået næsten som forventet. Der var lige nogle ting, der gik galt, som jeg lige måtte redde. Så må vi se, om det var gjort godt nok til at gå videre. Du behøver sikkert sidde, som om du sidder i en varmestol. Vi kan godt sidde og sige 28. 27. maj tager vi til Marokko
og så kommer der noget, hvor du bliver nødt til at melde fra, fordi nu er der skulle lige kommet 2 selskaber ind. Det kan vi simpelthen ikke. Det er simpelthen for farligt for os. For sårbart. Jamen det er for sårbart, for vi bygger hele lortet op omkring sådan en karakter, og så sige, du har en fast rolle, som hvis den ikke fungerer, så falder lortet lidt fra hinanden. Og derfor så tror vi, eller har vi valgt Morten, ikke? Fordi Morten, du er mere en afklaret situation omkring, at med dit arbejde, at de rejser, der kommer, dem kan man godt tage. Okay. Tak for det. Men det har været sjovt at møde jer alle sammen og se stedet heroppe. Det har været meget spændende. Og så kan det være, at I bruger mig en info her. Ja, jeg synes, du skal overveje at stille op til det her med det. Ja. Tag den erfaring, vi giver. Ja, det synes jeg. Bare ikke øve så meget. Ja. Og det er særligt nederne,